Ja, bare lad os komme derover. Skal vi køre bag om det der hus igen, eller noget? Ja, det kan vi godt. Jeg ved ikke, det kan røre for. Vi tager det stille og roligt, Martha. Er du med rundt, ja? Okay. Hvad kører Milas? Jeg er sikker på. Ja. Så kom. Det er fordi, der var mange mennesker her. Ja. Der er en stav lige bagved dig. En anden stav har jeg her. Jeg kommer lige herom til dig. Godt det der. Rigtig godt. Ja, der bliver en kørt over i ski, så vælter jeg. Ja, det er pisset til. Og så tager vi den vej dernede over. Bagefter, ikke? Jeg synes altid, det er fint derude. Kør bare stille og roligt nedad der. Ja, vi tager mødes nede ved huset. Ja, okay. Jamen, så skal du køre lidt fremad. Du skal ikke stoppe. Det er fordi, du stopper helt. Det må du ikke. Yes, og så drejer du. Bare lidt mere fart på. Filmer du? Det der, det kan du kan sagtens få over og dreje på den der måde. Du tænker på, at det var ikke det, der kunne sige. Ronja, hvis du nu kører foran hende, så kører foran Martha, så har hun en, hun kan følge efter. Vil det være bedre? Okay, det er godt. Hej Martha. Efter Ronja. Sådan der, ja. Du drejer lidt nedad, så du ikke bruger staven. Drej lidt nedad. Sådan der, ja. Sådan der. Ja, nemlig. Det er så godt, det der. Kom, fortsæt. Ronja, fortsæt.
Kør, Ronja. Du ved, med at prøve at holde bare sådan stille og roligt flow i det. Super godt. Undskyld. Så lad dem pege lidt mere nedad, så du ikke skal bruge stavene. Der er ingen grund til at bruge stavene, når bjerget går nedad. Glid lidt nedad, ikke også? Sådan der, ja. Så drejer du igen. Ja, og glid nedad. Glid længere nedad. Sådan der, ja. Prøv at lade dem dreje lidt længere nedad, ikke også? Så er det ikke så hårdt nemlig. Ja, så godt det der. Så herover til venstre på skiltet, der står Milas noget. Er du med? Godt. Giv vi en lille smule nu, okay? Sådan. Det er super. Jeg vil lige slappe af lidt. Det er rigtig godt.